Hej alle sammen. I dag har jeg kørt en analyse af mit rygprogram. Målet med den her analyse har været at finde ud af i 5 sæt af 10 gentagelser, hvad jeg maks kunne tage kilo. Jeg vil fortælle jer om, hvor jeg har været nødt til at skrue lidt ned, hvor det måske har passet, og hvad jeg vil gøre anderledes til næste gang i de her øvelser. Det er 6 rygøvelser, som jeg rigtig godt kan lide. Dem vil jeg i de næste cirka 4 minutter fortælle jer om, hvad jeg gør, hvorfor og så videre. Så håber jeg, det er måske noget, I kan bruge. Så her får I dem. Første øvelse, jeg ser mig lave her, er bend over dumbbell rows. Når du træner ryg, er det vigtigt, at du skyder røven tilbage og brystet frem. Holder hovedet opad, det kan jeg se, det er jeg ikke helt så god til. Min analyse i dag har vist, at jeg nok skal gå 2 kilo ned på den her, for jeg kan se her i sidste sæt, jeg står stadigvæk med røven skudt tilbage, men jeg bevæger mere eller mindre hele kroppen. Igen, samlede ben er det bedste, når du træner ryg. Det behøver måske ikke være helt samlet, men i hvert fald så close together as possible. Den næste øvelse, jeg ser mig lave her, er lat pull down. Jeg fik sat kameraet lidt for ringe. Men igen, her er det vigtigt, at du skyder i ryggen og får albuerne så langt tilbage som muligt. Du skal ikke lade dig følge med af vægten. Hold dig så stille som muligt, og så ret som muligt, og så få albuerne så langt ned som muligt. Det er rigtig vigtigt, når du træner ryg, at du ikke lader armene arbejde, eller resten af kroppen. Det er dine albuer og din ryg, der skal arbejde sammen. Næste øvelse igen er T-bar rows, eller det burde det være, det er med close grip håndtaget. I kan se, at jeg starter på 50 og bevæger kroppen lidt for meget, derfor vælger jeg at gå ned på 40. Jeg foretrækker at lave den her på en bænk, der støtter brystet, da du så har hele the whole tension fokuseret på ryggen, som I kan se, jeg er gået 10 kilo ned. Hold dig så bøj i knæene, og så hovedet opad, og så hold dig ellers så strakt som muligt, og lad albuerne og ryggen arbejde sammen. Næste øvelse ved jeg egentlig ikke helt, hvad jeg skal kalde. Jeg vil nok kalde den straight arm pull down. Kører her 22,5 kilo og bevæger mig lidt for meget i ryggen. Som I kan se, skyder jeg stadigvæk røven tilbage. Mangler at kigge op, desværre. I det næste klip kan I se, at jeg har taget 2,5 kilo af, og derved har bedre kontrol over den. Alfa og omega for mig, når jeg træner ryg, er kontrollen. Derfor har jeg virkelig analyseret det her program, der jeg skal nok fortælle mere om lige om lidt. Men som I kan se, så står jeg mere stille her og får hele the whole contraction på min ryg. Den næste øvelse er seated rows. Her kører jeg godt nok med 50 kilo, og jeg får ikke gjort det så godt som jeg ville. Derfor tager jeg igen 10 kilo af. Det vil jeg også kunne se i næste klip. Her er det også vigtigt, at du holder ryggen strakt og lader albuerne arbejde. Du må gerne bevæge dig en lille smule på den her, så længe ryggen den stadigvæk er, eller brystet er skudt frem, er det nemmeste at sige. Som I kan se her, så holder jeg den lidt, inden jeg slipper den igen, puster ud, når jeg har trukket den til mig. Og grunden til at holde den, det er for ligesom at beholde spændingen på rygmusklen. Min sidste rygøvelse i dag, ved jeg faktisk ikke helt, hvad jeg skal kalde. Jeg vil nok kalde den barbell pull-ups. Igen er det vigtigt, at du skyder røven tilbage og holder hovedet op, Frederik. Vågn op. Jeg gik igen cirka 10 kilo ned på den her. Jeg har lidt hovedreglen, at jeg må ikke trække den højere op end navlen, og så cirka en skulderbredde imellem. Det kan du gøre ved at sætte din tommelfinger ind til din lår, og så sætte på barren, og så lukke hånden sammen. Jeg synes, det er en rimelig god øvelse, der giver god bredde, den her. Jeg må lige være miste balancen i starten af klippet.